En skære. No. Godt slag det hele op. Skal jeg hjælpe dig? Thomas. Der er ikke noget. Nu skal du se her. Først skal du tage alt det her. Alt det der. Fjerner du alt sammen. Jeg tror aldrig, at åbne champagne før. Så løsner du den Skal du der. med en Lores bryllup? Og så skal du passe på, fordi lige pludselig hopper den op i loftet. Det skal vi helst. Nej, du må ikke holde sådan der. Nej, hold nu op. Den der. Hvad er der? Du må hjælpe ham. Du Sig, hvad han skal fjerner gøre. den der metalting. Den flyver ikke af sig selv, medmindre du har rystet den. Yes. Lad være med at ryste. Så, hvad er det, ikke? Nej, den siger ikke bange. Jo, det gør Det gør det. den. Den siger prøv. Jo. Pas på. Så kan det løbe. Ja. Jeg skulle bare ikke have det her i armen. Jeg tror det mest er det skubbe, så du skal nok helt Det helt er foran et par gange. Ja. Jo, men man kan også risikere helt for meget i, så. Skal jeg ikke fylde dem op, jo? Jeg tror, man er interesseret. Molly. Helt skat. Ja, så sådan noget der. Der står også 3 herovre, ikke? Alle vil have noget i dag. Selv Molly ser lidt interesseret ud. Far, hvor nummer 15 henne? Hold da så. Det var over. Det er nede i bunden. Det er det første i den yderste række mod stranden. Nej, nummer 1, det er der. En eller anden tag. Crazy cut. Jeg skal også selv skal have penge for. Så skal jeg nok fotografere. Ja. Jeg tror det. Det er godt, at jeg har sat en mere over. Det går nok. Ej. Jeg skal nok også have lidt mad i maven først. Ja, nu skal vi sige tillykke til de unge mennesker. Yes. Yes. Congratulations. Skål. Tillykke. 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 Nu var det lidt tjek igen. Skål. Skål. Nej, don't. Ja, det skulle de første bitter skulle lige... And you have to cut the cake. Stop. Kan du se for... Kan I skære med den der? Yeah, I have it. Is it difficult to... You're not supposed. You're just supposed to cut it together. Not pick it up together. Thomas, det måtte man ikke. Det skal du vaske op resten af livet.
Når I skal spise alle sammen. Jeg er så stupid. Vi skal give hinanden. Hvor I skal give hinanden. You don't have to keep on. Charlotte, kan du ikke lige lukke døren? He's all too polite to do that. Is it good? I want to try some Yeah, too. some too. Skal vi selv resten? We only cut the first. They can cut the rest.